Vi har været inde i mors skab, og der er fundet sådan en bluse her. Bum. Og det er sådan en slags jule-nytårsbluse. Den kunne jeg godt tænke mig at lave noget ud af, når var meget vigtig. Faktisk det allervigtigste, som man har hele julemåneden. Det skal være formet som en slags støvle. Det er jo nok en nissestøvle. Der er nogen, der kalder det en sok, men det gør jeg ikke. Så tog vi den her. Man skal helst have en far, der kører rigtig, rigtig meget maling. Det vi skal have den tyk, og der skal være en rugsko på, men det der kan jo ikke komme noget ned i skoen alligevel. Så vi laver den bare sådan en lille en, og så kan hele det der blive strømpe. Ja, og så lavede vi den der, en streg der. Så var det jo det. Jo, vi har sådan en her, fordi mor hun ryger rigtig meget hjemmerul. Sådan. Tror jeg, den er der. Der. Se, hvor pænt det blev. Jeg vil lige tegne den der. Den skal helst være ligesom den. Og det kan man bare gøre sådan. Pænt, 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 pænt. Ikke? Her. Det er sådan nogle knappenåle. Fordi engang så sad der sådan nogle store nogen på, der lignede en lille perle eller noget. Det gør der ikke på dem her. Men det var det eneste, vi havde. Det er ret svært faktisk. Man skal også passe på ikke at stikke sig, fordi de er altså ret skarpe, dem her. Og det her, det kan man jo sagtens gøre på et tidspunkt, hvor de ikke er hjemme. Så er det heller ikke sikkert, at de opdager, at det der, det faktisk er mors bluse. Hun kan nok ikke genkende, når man har lavet den om til det her. Det tror jeg ikke. Og nu ryger mors fine busserønne kjole, altså. Så en tur. I den søde juletid, mor hun er så blid. Vi kan klippe kjolen i mange fine stykker. Mor hun bliver måske så sur, men så får hun bare noget til juleaften. Så bliver hun glad igen. Nej, så lavede jeg også lige en sang. Det ligner næsten en blues igen. Men det er lige meget. Altså helst nogenlunde lige. Så er vi klar. But, but. Ej, hvor blev det pænt. Og det, man kan ikke få for meget på. Det bliver nemlig stift, når det tørrer det her. Og når det bliver stift, så holder det jo bare... Så hjælper det med at holde, så det ligner en sok, og ikke bare bliver til en klud. Nu går jeg klister noget af det. Sådan. Nu er den blevet limet hele vejen. Det bedste det er, hvis man har sådan nogle her, sådan er det bare. Men vi skal bruge nogle af dem her, fordi vi skal lige holde det her sammen. Så kommer der nogle klemmer her. Vi låner mors. Hun bruger dem aldrig alligevel. Tøjklemmer. Malerpinden. Og så skal vi lige have en på den anden her også. Og det bliver nødt til at være nogle store. Og så bliver man nødt til at sige, sikke beskidte væggene er, mor. Kan man vaske dem? Nej, det kan man ikke. Og jo større spanden er med maling i, jo større er de her pinde, man får. Skynde sig at tage dem, inden de bruger dem. Så må de jo bruge nogle af de gamle, eller noget andet. Sugerør til at røre op med, eller sådan noget af den stil. Okay, det er det. Og så lægger vi den bare et sted, hvor den kan få lov at tørre til i morgen. Nu er den tør. Og så skal vi lige have taget dem her af. Guk, det er sjovt at se, om det hele er limet sammen. Sådan, og sådan, og så kommer det her. Det, man kan godt se, at det er ikke så meget, der kan ligge ude i tågen. Det er derfor, tågen er så lille. Se. Okay, vi mangler noget. Det har jeg tænkt rigtig meget over, og derfor så har storesøster heldigvis sådan en her til. Spring, og hun skal ikke bruge den. Essa siger bare, at de skal købe en til. Så passer den lige.
så skulle den lige kunne rundt her inden. Jeg er ikke lige meget om den krøller. Åh, det er lige meget om den krøller. Det bliver da pænt. Ah, sådan. Klip, klip. Masser lige på. Sådan. Så skal den lige tørre lidt. Prøv at se, hvor pæn den bliver en gang, den her. Giv den lige lidt ekstra. Guk, der. Håber altså ikke, de klister sammen, det her. Det her, der sætter vi den. Bum. Og det behøver ikke være en dyr. Bum. Så tror jeg, den virker, den her. Vi kan bare lade den ligge her tørre. Til næste gang. Så nu bliver det spændende at se, om det hele er klistret sammen. Eller det er nemt at skille det ad. Ja. Ruk. Prøv nu lige at se her. Fine, fine julesok. Der kan være en hel masse nede i. Man kan hænge den op på døren ud til køkkenet. Så har de den lige ind i hovedet. Bim, bam, busse. Så har vi lavet en sok.